Er det noget, du godt kunne tænke dig selv at skubbe til? Jamen, det gør jeg jo hele tiden jo, for helvede. Jamen, i forhold til dit erhverv, altså som skuespiller? Jamen det er jo, ved du hvad, det vigtigste i hele livet, det er at finde ud af, hvem er jeg? Mm. Hvad kan jeg? Hvad skal jeg? Mm. Altså, hvad er min purpose? Det higer vi alle sammen efter. Mm. Hvad er jeg god til? Hvad kan jeg bruges til? Hvordan kan jeg bidrage med noget? Ja. Det vil vi jo virkelig gerne. Mm. Vi vil have vores respekt for det også. Og det er totalt legit, og det skal man også gøre. For mig, der tog det mange år at finde ud af, at jeg sat her på jorden til at teste alle normer, prøve grænser af. Og jeg er også en sucker for at se folk vokse. Jeg elsker at hjælpe nogen med en lille smule, og så se dem tage fanen, og så køre det ud af, ikke du ved. Så jeg har næsten lige meget, hvad jeg laver, så mit motivation, det er at gå derhen, hvor ingen andre har været før. Mm. Det får jeg min største kiks ud af. Er der en rolle, du synes, du mangler at spille? Ja, der er mange. Jeg opdager hele tiden noget nyt. Ja. Det er jo det, hvad er det der, sidste? Jamen, jeg vil gerne være instruktør. Ja. Kan man godt sige, det er en rolle, ikke? Ja, det er men, det. Men jeg er sgu lidt... Det der med at være kendt, det er ikke min motivation i det her, jeg Nej. Laver. Og det irriterer mig faktisk lidt. Fordi jeg er ikke nogen hemmelig, jeg har set i fængsel. Så jeg har sådan en eller anden traumating med, at jeg har sådan en alt overskyggende frihedstrang. Ja. Så jeg, det er også derfor, jeg har været dårlig i forhold og forskellige ting. Så der er masser af ting at arbejde med. Jeg er helt træt, når jeg tænker over det. Men jeg skal hurtigt videre, og det der med at være kendt og blive genkendt, føler lidt tegnsfrihed. Mm. Fordi, ja, jeg skal tænke over, hvad jeg siger, hvad jeg gør, hvad jeg spiser, hvad jeg klæder mig, for der vil hele tiden være nogen, der sidder med nogle øjne og kigger og prøver at finde en eller anden fejl eller en eller anden art, og så sagde de en gang, jamen, du har et ansvar, og så sagde jeg, det er sgu ikke mit ansvar at opdrage og spørge, men det har jeg. Mm. Det har man bare. Altså som skuespiller, som offentlig person? Som offentlig person, ja, så har man et ansvar. Det har man, altså, og det irriterer mig egentlig lidt. Mm. Fordi at der, hvor jeg vokser mest, og der, hvor jeg har lært mest, det er, når jeg har quiet mig. Mm. Og skulle redde det igen. Ja. Og når jeg går ud på tynd is, og isen er brudt under mig. Hver gang jeg har... Altså det der med at skulle lande på benene igen, det er det, der har... gjort, at jeg kan navigere i det kaos, som det er at lave film. Ja. For jeg er jo altid en ny dreng i klassen, når jeg kommer ind. Men det var jeg vant til at få fængslen. Der blev jeg altid flyttet. Mm. Fængslet sig fra varen. Han blev hurtigt træt af mig, fordi jeg hurtigt lærte reglerne at kende, ikke? Så jeg er vant til at være den nye dreng i klassen. Man bliver vel heller ikke bedre, hvis man ikke fejler? Nej, det jeg siger lige nu, ikke? Ja. Vi får sådan en generation nu, der vokser op med nogen, der ikke må fejle. Mm. For så bliver de hængt på et kors. Ja. Og det er forfærdeligt. Det er derfor, jeg siger, jeg håber snart, at vi, det er dialog, vi skal ind til. Vi skal sætte os ned og snakke, når det er. Jeg kan forestille mig, at når sådan unge mennesker kommer over til dig, så ser de Roland Møller som, altså som sådan, wow, Hollywood-skuespilleren, men de ser ikke alt det, der er under. Altså, sådan, altså alt det hårde arbejde. Det er der nogen, der ikke gør, men jeg har jo haft mange, altså lavet mange podcasts og sådan nogle ting, og jeg vil sige, der var et tidspunkt, hvor folk var fucking latterlige, men nu er jeg faktisk landet et sted, hvor... At dem, der kommer hen til mig, og så finder nogen, der ikke kommer hen til mig, de kender mig ret godt. Mm. Og det er sgu næsten altid noget positivt efterhånden. I gamle dage, så det er ham skuespiller der. Jeg troede, du var større. Har du slået nogen ihjel? Hva? Har du det? Nej. Så jeg hørte, du er ikke en rigtig gangster. Hva? Du tror, du er rocker, eller hvad? Kunne du tage mig? Du har aldrig været rocker. Tror du, du kan tage mig? Ja, sådan lidt. Det er bare sådan, ja, jeg ved sgu ikke, hvor skal jeg starte henne? Står altså, bare her sammen med Ludvig Storbror og Bobo og Hanfest. Ja, altså... men jeg er fred ved at med det, eller andet sted. Nej, men nu synes jeg, der kommer nogle unge mennesker over, som... Og det, ved du hvad? Der var faktisk en af de unge mennesker, der sagde det til mig, for han kom over, så sagde nogle utrolig smukke ting til mig. Altså, jeg så får helt... kuldgys, når jeg tænker på nogle gange, at jeg får sgu mange efterhånden nu, hvor der er folk, der siger, jeg har fulgt din udvikling, og du inspirerer mig til at tage mig selv sammen, og nu må jeg se min datter, eller nu har jeg været clean i så lang tid, eller jeg har fået et arbejde, jeg har startet en kaffebar, eller et eller andet, du ved. Så tænker, det er fedt. Ja. Og der er jeg begyndt at lande nu. Mm. Nu må jeg tænke over det. Fordi det er faktisk for det meste gode ting, folk de kommer med, når de kommer hen og snakker med. Men det er også, fordi der er nogle af de her unge mennesker, og det har jeg ikke tænkt over jo. Fordi jeg
Jeg ved godt, jeg havde et momentum efter under sandet. Og et momentum, det betyder, at det stopper på et tidspunkt. Mm. Så jeg kører bare derudad lige nu, og tænker ikke så meget over, hvad jeg laver, men jeg har alligevel lavet film nu i 14 år. Ja. Så kan jeg sgu da godt se, når står jeg og snakker med en 20-årig, jamen altså, han var 5, da jeg lavede min første film. Så de voksede op med mig, og det sagde han, han sagde en masse søde ting til mig, og jeg stod og sagde, jeg har lidt svært ved at tage det ind. Det er lidt et paradoks, ikke? Fordi, ja. Men sådan er jeg også. Jeg er fuld af modsætninger. Altså, jeg higer efter anerkendelsen, og når jeg får den, så bliver jeg irriteret. Mm. Der ligger også et eller andet på barndom. Der ligger også et trauma, det jeg skal have arbejdet lidt med. Du ikke selv mener, du fortjener den? Ja, det er jo det.